Min familie er skøre. Min familie er sød. Jeg vil gerne sige, at de er søde, og de er lidt skøre. Det er sjovt at få skældt ud, fordi at man bliver råbt af. Det er ikke så sjovt. Kiver du også noget? Nogle gange så råber mor og far af mig, men jeg ved ikke hvorfor. Når min mor skal lave mig, hvis jeg gør den. Når min mor skal lave mig ud, så gør jeg bare en på værelset. Ja. Min far gør sådan. Ja, det her håndtegn betyder stop. Min far laver det altid, når vi bliver for fjollet og altid noget. Så laver han det her. Han så ved vi, at vi skal stoppe. Jeg kan ikke lide at være sammen med min familie. Fordi det er hyggeligt, og man kan lave alt muligt sjovt ting sammen. Det er hyggeligt at være sammen med mor og far. Jeg kan bedst lide at spise aftensmad med familien. Jeg kan bedst lide at gå i Tivoli med min familie. Så bliver jeg glad at være inde hos min mor og fars soveværelse og fjolle. Min familie er lidt stresset nogle gange. Det kan jeg nogle gange hos os. Det er godt, at jeg skal være mor og far siger, fordi så skal man ikke stresse.